Hej. Så blev det nyhedstid igen. Og selvom solen den skinner udenfor med de sidste efterårsstråler, så er der altså jul og vinter på menuen. Denne gang der kommer der 9 nye dice, og der kommer 1 gammel genudgivelse. Der har været en del efterspørgsler på den, så nu kommer den altså. Så må vi også se, om det egentlig gider han, når det kommer til stykket. Men det kigger vi på. Der kommer 2 blokke i 3030 og i 1515 selvfølgelig. Og lad os starte med blokkene. Det er sådan en god ting. Vi tager de store. Den her hedder Christmas Patchwork. Og det har lidt at gøre med motiverne, som helt klart indikerer noget patchwork. Der er nogle lækre beige, grå, brune farver her. Og det gode ved de her blokke, det er jo, at selv den store blok, der kan man altså snilt finde et rigtig fint udsnit til et mindre kort også. Eller lave nogle rigtig fede layouts. Så er der brune farver, der er en lille anelse blå i, som af en eller anden sjov grund taler meget til mig. De der brune blå farver, jeg synes det er så lækkert. Så er der nogle grønne nuancer, og her har vi også lidt gråblå, så man kan kombinere med nogle af de andre farver der. Så er der rød, julerød med grønt, og der er ikke noget guld i, men det kunne der lige så godt have været. Det er simpelthen jul det her. Gammeldags jul. Så har vi grøn, sort, grøn, brun, men i nogle lækre kombinationer, synes jeg, der giver lidt frihed til, at det ikke kun er julerødt og så videre. Her er der også noget skov og noget vinter og noget hygge indover. Der kommer mere jul med de der røde farver. Altså af en eller anden sjov grund, så kan jeg jo godt lide alle de der lækre farver til jul. Men når det kommer til min egen juleudsmykning og sådan noget, så lander jeg altså altid stadigvæk i de røde og grønne farver. Jeg tror, jeg har fortalt det før, at jeg et år lavede et hvidt og blåt juletræ med muselmalede fugle, jeg havde siddet og lavet og gjort ved, og malet og regeret, og hvide fjer og sølv. Det var så flot, så flot, så flot. Det var bare ikke jul. Der kommer en grøn mere. Jeg lige vil sige, det er den samme. Har jeg fået en med 2 farver af den samme? Jeg tjekker lige. Ja, det kunne da godt se sådan ud, at der i min blok er 2. Nej, det passer ikke. Den minder bare om, der er noget af det, der er en, men så er der nogle andre farver i. Det har jeg slet ikke kigget efter. Jeg har bare brugt løs af papiret. Og den sidste. Skov, varme, ud at plukke grene og hybener og sådan nogle ting. De der røde farver, det varmer. Det er bare hyggeligt. Den næste, der kommer, den hedder Nostalgic Wallpaper. Det er tapet. Gammeldags tapet. Dæmpet, duschede farver, men hyggeligt til sådan nogle indemiljøer. Og især her sådan i juletiden også, så må det godt være lidt gammeldags og lidt hyggeligt. Cremefarvet med små blå blomster og grønne blade. Altså jeg kan se det i soveværelset hjemme med min bedstemor eller sådan noget, hvor man sådan tænker, det er lige sådan, det passer. Og her har vi det, der var i stuen. Lyseblå med blomster og ranker på, striber. Og den kommer i en anden variant også. Mere cremefarvet, bare med grønt. Super nemt at bruge, fordi det er sådan nogle neutrale farver på en eller anden måde, som kan gå sammen med rigtig meget. Så er der en grøn. Og igen noget af det der cremefarvet i, der er noget brunt i. Så den taler også til de der vintermotiver, til nogle af de dice, der kommer nu her. Der er mere soveværelsestapet, tænker jeg. Den er meget lys. Ikke helt kridhvid, men alligevel meget hvid. Og så den der mørke grønne. Og lidt fra den fine stue måske. Der er et eller andet over de her tapeter, sådan der leder mig tilbage. Nu er jeg selvfølgelig også så gammel, så jeg kan huske noget af det der tapet. Og så er der en grøn her igen. Ude fra forgangen eller sådan noget. Ja, det var det. Og som sædvanligt ligger de selvfølgelig også i 1515 med 24 ark, 3 af hvert design.
så man har lidt at arbejde med. Det kan godt blive, hvis der kun er et enkelt eller 2 ark, så det er fint med de store, men med de små, der er det rart, at der lige er lidt mere at gøre godt med. Så tager vi en gennemgang her, og jeg starter lige med den der. En gammel kending, BLD 1206. Den er fra 21 eller 22, men der har været rigtig mange forespørgsler på den. Den kommer med potter, den kommer med blade, noget grene, der er lys, noget stridiaver, der kan bruges til noget der måske er mus eller bare fyld. Sløjfe 1, 2, 3, 4, så man har mulighed for at lave for eksempel en adventskalender eller adventskort dertil. Så kommer der en ny nisse. Ikke fordi vi ikke har nisser nok, men der var lige en her, der trængte til at blive luftet lidt. Den minder måske en lille smule om de gamle slaskedukker, og så alligevel. Så den er sådan meget lang og meget slank i det. Der kommer lidt drengetøj til den samme. Der er hår, der er en skjorte, vest, tørklæde, bukser, 2 slags bukseben og små støvler. Sådan nogle lammefutter nogen, tror jeg, der er sådan lidt vinteragtigt også. De er lavet, så de kan spejlvendes. Se på tørklædet, der er til begge sider. Men jeg vil så også sige, at på selve figuren, der er der altså også en nakke, så man behøver ikke at have ansigt på begge sider. Man kan lave en forside og en bagside. Der skal også være lidt til pigerne. Der er en kjole, der er en sweater og en nederdel. 2 ærmer til sweateren. Så er der puffærmer. De kan også sættes på blusen, de kan sættes på kjolen. Der er en krave, som kan gå til det hele. Hjerter og en lap og et lille forklæde, fordi det brugte mange nissepiger jo engang, har jeg hørt. Og 2 slags hår er der også. Flætninger og så sådan en lang hårs et eller andet. Ja. Så kommer der en far og en mor til de små babypingviner, fordi de der bitte isbjørne, der skulle passe på dem, de gør det ikke altid helt godt, så der er simpelthen nødt til at komme nogle voksne pingviner ind i billedet også. De er lavet, så de kan spejlvendes, det vil sige, at man kan lave ophæng med dem også. Der er fødder i begge retninger, der er 2 ansigter, 3 ansigter, 2 forfra, 1 fra siden. Der er hovedet. Så er der 3 gange næb, der er nogle sløjfer, der er tørklæder, nissehuer og skøjter og masser af vinger, så man kan lave forskellige udtryk. Jeg ved ikke, om pingviner de tager skøjter på, når de suser ud over isen, men nu har de der muligheden i hvert fald. Så kommer der et par brevduer, et par fredsduer, kunne vi også kalde dem. Det tror jeg, at vi trænger lidt til en gang imellem, at der er lidt fred her i verden. De er også lavet, så vi kan lave ophæng med dem. Der er ekstra næb, og der er ekstra små fødder, fordi de har det med at blive væk, de der små dimser. Så er der breve, forfra og bagfra, og nogle små firkanter, som kan bruges til frimærker. Og hvis man ikke er til brevduer, så kan man også tage en gammeldags dansk postkasse. Selve postkassen her står tømmes meget snart. Det er vist også det eneste, vi kan love i disse dage. Fordi PostNord, dem kan man vist ikke helt regne med. Jeg tror for slet ikke, de kører mere. Er der noget med, at Dag har overtaget helt? Måske, det kan jeg ikke huske. Igen her, brev og frimærker. De er man til dem, der er sammen med brevduen. Så hvis man køber begge dele, så er man bare dobbelt. Og det gør det jo nemmere en gang, når man skal skære ud og lave nogen. Og der er også en brevsprække til at sætte på postkassen, så man kan putte dem i klemme. Så kommer der en telefon. Det er så dyrt at sende breve nu om dagen, så det kunne være smart at bare ringe. Der er selvfølgelig ikke så mange af os, der har sådan en gammeldags telefon mere, men det er alligevel en, de fleste af os kender. Selv de unge, som aldrig har oplevet de her telefoner, de ved det godt, når de ser den, at det er en telefon. Og igen, der er lavet så mange iPhones og alt muligt andet til konfirmationerne. Jeg synes, det bliver lidt kedeligt her til jul. Der må det godt være en rigtig telefon. Så er der til- og fra-kort. Der er et hjerte. Og så står der til, og der står fra. Det vil sige, at man kan sætte en til på, og man kan sætte en fra på, så man laver 2 på en pakke, eller på hver sin side, hvis man har lyst til det. Hvis man ikke vil have, at de skal være gennemsigtige, så er der et hjerte, man kan sætte bagved. Og så er der et løst hjerte. Det var mere, fordi der var lidt hul herinde i midten, som skulle bruges til noget. Og der er knus og kram, så det vil sige, at de kan også bruges til for eksempel bryllupsinvitationer eller bryllupshilsner. Og det er også derfor, der er talrækken.
de kan også sættes på pakkekalender, så der er også mulighed for, at man har til hele december måned. Og den halve, det er mere det der, hvis det skal være til noget bryllupsinvitation eller bryllupshalløj, at vi også lige har kobberbrylluppet med. Og til sidst, så skal vi ud i skoven. Der kommer en koglenisse, det vil sige kogle, næse, hatte og sutsko, tøfler. Den er også lavet, så den kan vendes på både for- og bagside. Ja, det var hvad der var af nyheder. 9 nye sæt og et gammelt sæt. Og nu kan vi jo lige tage og kigge lidt på de forskellige, inden jeg begynder at vise jer kort og sådan noget. Her har vi de lange nisser med lidt forskellige tøj på. Sweateren, nederdelen, hun har fået støvler på. Der har vi kjole og forklæde, den lille krave og påfærmerne. Og det samme på hende derovre. De forskellige frisyrer. Nissefyren her, han har fået bukser på og en vest og tørklæde og hvid skjorte. Han er klar til at gå til bal. Han er bare så nydeligt klædt på til at komme ud af døren. Og som jeg sagde, så er de lavet, så de kan spejlvendes. Han har ikke fået hår, ham her. Det vil sige, der er heller ikke noget hår i nakken på ham. Der er selvfølgelig lidt med bukserne, man kan sige, okay, skal han også have lommer på bagsiden. Men det er sådan en lille detalje, vi må tage med. Der har vi pigen. Hun har fået hår. Så har jeg lavet baghovedet i brunt. Og så har jeg lige lavet en ekstra frisyre, sådan så der bliver lige lidt at fylde ud med der i midten. Så det ikke bare bliver sådan helt bart. Og forklædet på forsiden. Og der er så klippet det meste af det af på bagsiden, for der har hun jo kun brug for stroppen. Så kunne man have fundet en lille sløjfe et eller andet sted og sat på i stedet for. Eller taget drengens tørklæde og klippet noget af, så der bare lige var enderne på bindingen. Men de har en fin størrelse. De er, skal vi lige se her, 11 cm cirka, når de er samlet. Så det vil sige, at de er store nok til at komme på juletræet, eller faktisk komme i et vindue, hvis man synes det. Og de passer også rigtig fint på de forskellige kort. Så var der brevduen, fredsduen. Og igen, den kan laves på begge sider. Her er der bagsiden af brevet og forsiden af brevet. Der står en lille adresse på med noget, der var den, med noget krimskrams tekst. Det skal man ikke regne med. Så det kan man ikke læse. Men som sagt, den kan også vendes og pynter rigtig fint på juletræet, fordi den har en rigtig god størrelse. Så kan vi tage de her nissefyre. Man behøver selvfølgelig ikke sætte næse på bagsiden, hvis man vil have, at det skal være en bagside. Men de bliver også sådan lidt bare, fordi der jo ikke er noget på dem ud over næsen og fødderne. Så jeg har egentlig lavet dem ens på begge sider. Igen super til ophæng, fordi de kan spejlvendes, og størrelsen passer. Så er den lavet i glimmer glitter. Super lækkert materiale. Det er de nye. Og inden jeg siger noget, så vil jeg lige finde en pakke, for jeg kan aldrig huske, hvad det hedder. Det hedder Glitter Cardstock. Det er fra Paper Favorites. Og grunden til, at jeg siger det, er fordi, de er super gode at skære i. Selv med meget små motiver, så er der altså ikke noget, der flosser. Der er ikke noget, der drysser. Der er ikke noget, der går fra hinanden, når man skærer de der. Og de findes jo så, det er så glitteren, den findes også i en blanke og en mat for den sags skyld. Så man har mulighed for at lave lidt forskelligt. Så det var egentlig mere for sjov. Så var der pingvinerne her. Og der er så også både en forside og en bagside, så man ikke skal lave ansigt på begge sider, men kan nøjes med at lave dem på den ene side, og så bare have en bagside på. Med sløjfe og med halsterklæde, om det er det ene eller andet, og der var 2 forskellige slags næb, man kunne sætte på. Og hvis man synes, at det er for lidt med dem der, så kan man jo også lave sådan en ranke her, hvor der hænger 3 efter hinanden. Skal vi se, om vi kan få dem ind i billedet alle sammen. Der har jeg brugt noget fra isbjørnen, hans vinter-grønlandshue, for at de kan holde varmen. Og den lille babypingvin, den er også lige kommet med ud på tur her, så den kan komme op og hænge.
Og den er selvfølgelig ikke på bagsiden, fordi man bærer jo ikke noget på ryggen, medmindre man, jeg lige vil sige, bor i Afrika og er nødt til at have sine børn på ryggen. Det er jo ikke noget, pingvinerne har, så vidt jeg ved. Det var det. Nej, det passer ikke. Der var lige til og fra kortene. Brug noget af det papir, jeg har til den ene side, og så kan man så på den anden side sige til og fra, og der er plads til at skrive på. Helt enkelt også sæt til og fra på en blank side måske, og plads til at skrive på den anden side. Og har man lyst, så kan man så også sætte begge dele sammen, men så skal man sådan lige finde ud af, hvad er det lige man vil i forhold til rækkefølgen på, hvem det er til og fra. Og de kan selvfølgelig også bruges på kort og så videre, fordi en sløjfe på, og så sådan en et lille hjerte på. Så tænker jeg, at vi skal kigge lidt på lidt inspiration. En ramme for Simple and Basic. De inderst derinde, det er firkanter, hvor jeg så lige går ind og klipper nogle hjørner, så jeg får nogenlunde det samme. Og det passer jo ikke, det er ikke den her, jeg har gjort det på. Fordi det er jo en af mine egne rammer, den der med vinduet i. Der er noget grangren, der er en god juletekst, den er desværre udgået, men mange af jer har den, og ellers har I helt sikkert den anden. Så er der en krans fra en gammel dør, der lige er dukket op her for at fuldende det. Og så har jeg holdt det i, jeg plejer at tage udgangspunkt i det papir, jeg bruger. Så jamen, der er noget brun og noget blåt gråt. Og det er egentlig det, jeg så har brugt igen. Og så en lille smule rødt, fordi det er kun jul en gang om året. Så en rød sløjfe, det gør altså ikke noget. Og et nogenlunde magen til kort, kan man sige. Der er en god juletekst på, den findes stadigvæk. Så har jeg taget nogle af stjernerne fra stjernekransen fra sidste måned. Og det nye papir i de brune, grønne farver. Og igen, så lader jeg farverne gå igen i de motiver, jeg sætter på. Og den der røde, den er så meget duset rød, så den faktisk falder i med det der brune røde, der er i papiret. Og det giver sådan en god harmoni for øjnene, at man ligesom kan samle det hele på en gang. Og at farverne harmonerer. Der er ikke noget, der skriger til himlen. Det må det også gerne en gang imellem, at der er noget, der sådan er lidt vildt og voldsomt. Men generelt set, så kan jeg godt lide, at tingene sådan er lidt harmoniske. Og så lige sætte lidt af det på med en 3D-pude, så man får noget effekt i det også. Og så var jeg nødt til at lave den her. Jeg har Danmarks bedste design team, DBDT. Og skrubskøre og helt vidunderligt Dorte, hun så kun lige koglerne, og så fluks har hun klippet arme og ben til dem fra de lange nisser, og den var jeg ligesom nødt til at tage lidt med, den idé, for jeg synes faktisk, den var rigtig, rigtig sød, at armene og benene fra de der nye nisser, de kan faktisk godt bruges på koglerne, uden det gør noget. Og så vil jeg også lige sige, at hun har lige her for nogle få timer siden sendt noget til mig på Messenger, med en ny idé med den kogle her. Jeg vil ikke røbe, hvad det er, men jeg kan glæde jer til at se, hvad der kommer, fordi de der piger, de er vildt kreative og vildt dygtige. Den ramme, jeg har bagved her, det er en grankrans, der er et par år gammel. Jeg kan ikke huske, om den findes endnu. Jeg skal nok gå ind og kigge, inden jeg lægger det op på Facebook og skriver numrene på, så jeg har mulighed for at gøre det, hvis I vil bruge den. Og ellers, ja, brug det, I har. Vi har alle sammen rigtig meget, der ligger, så det er bare med at dykke ned i gemmerne og se, hvad der er. Her der kommer tapet på bagsiden, på baggrunden, og så de der røde, for ligesom at igen, det kan også blive for kedeligt. Ja. Så har vi en lille sød pingvin her, der godt lige vil ringe hjem til mor, eller ringe til julemanden måske. Der har jeg brugt det røde patchwork papir, fordi det matcher bare, det er jo bare jul. Og en glædelig juletekst. Og her har jeg så brugt hjørneklipperen til at klippe hjørner på alle mine ark, så jeg er ikke afhængig af, at jeg skal have en dej, der lige passer i den størrelse og i den størrelse og så videre. At jeg kan lave nogle pæne hjørner ved lige at få dem klippet af. Og jeg er nødt til at reklamere for det, for jeg synes simpelthen, den er så god. Jeg har også en punch
som man skal trykke på. Og der skal bruges mange flere kræfter, hvor den her, den er simpelthen så nem. Og der er 3 forskellige størrelser på hjørnerne i den. Der er flere pingviner. Og der kan I måske sådan lige ane, at der er brugt noget blank og noget glimmer og noget glitter på. Jeg har som baggrund brugt den embossing folder fra sidste måned med bjergene. Og så vendt den om. Sådan, så det der ellers ville være fremtrædende, det er trukket tilbage. Så får man en anden effekt. Og så lige farvelagt en lille bit smule, så for at give nogle skygger, så det ligner noget bjerge her bagved. Og det samme med isflagerne, som også lavede det der nye glitter cardstock. Den er meget fin. Sandkornet, han har sagt, hvor den her er lidt grovere og lidt mere glimmeragtig. Så er der den blanke røde, der er en blank sort metalfarve. Der er en helt sort. Og en lille pingvin. Og her kan I se, at man snilt kan skære teksterne i det også, uden det ser træls ud. Og staffelikort, det er altid godt. Der er selvfølgelig mange, der ikke kan finde ud af, at de skal stå, og så lukker de bare op og kigger. Men hvis man lige får vist modtageren, at det lige kan stå, så er det sådan nogen, der kommer til at stå fremme. Pingvinbryllup, det skal der også til. Især når man har så mange børn, så er man simpelthen nødt til at blive gift. Altså det der med børn uden for ægteskabet, jeg ved ikke, hvordan pingviner de har det, men jeg tænker, det er en god idé, at de fik ring på her. Hatten der, det er fra en gammel snemand. Brudebuketten, det er fra bondemandens kone, fra hendes bryllupstøj. Sløret her, det er fra musene fra gammel tid, og det er de små slips også fra musenes bryllupstøj. Så der er masser af muligheder, hvis man lige dykker ned i sine gemmer. Sløjferne her, de hører sammen med pingvinerne, så den er ligesom den, der var fra slaskedukkerne, men en anden størrelse. Og de ser ud, som om de er glade, i hvert fald. Så det har sikkert været et godt bryllup. Så vender jeg lidt tilbage til telefonen. Der har vi fået isbjørnen og den lille isbamse på banen, fordi bamsefar han er simpelthen nødt til at ringe til julemanden og fortælle, hvad den lille mand han ønsker sig. Julemandens telefonnummer har han fået på en seddel, så det er bare at ringe op og så komme frem med de ønsker, der er. Og han har sin lille pingvinven med der. Jeg har brugt tapetet fra bloggen her, og så igen valgt nogle farver, der matcher det til vinduet og til baggrunden. Og så har jeg noget papir med lidt landskaber på, så man kunne kigge ud af vinduet. Stearinlysene, de er faktisk fra den der 12, passer ikke. De er også fra den med vinduet. Og så nogle hjertedots til lige at hænge og pynte deroppe i vinduesrammen. Og hvis man ikke vil ringe, så kan man jo altså lige sende brev med postkassen. Vinduet igen. Kransen fra en gammel dør. Juletræerne fra sidste måned. En gammel fugl. Og en gren fra sættet sidste måned også med juletræer. Så har vi et af ænderne. Og ham her, det er en gammel bamsefyr, som jeg skulle lave et kort med, som skulle bruges på messen. Og da jeg havde lavet det, så kom jeg jo til at tænke på, at postkassen var jo ikke frigivet endnu. Så det var ikke skidesmart at kombinere de to. Men nu har jeg gjort det, og der er sikkert mange, der har ham, fordi der er der røgnet en hel del hen over årene af den lille bamse der. Så dyk ned og se, om ikke I har den. Der er lidt mere postkasse. Noget Maya-papir, nostalgisk med breve og gamle tekster på. Og så har jeg lavet den med den her ramme, gammeldags vindue. Og jeg har simpelthen foldet papiret først og lagt den på, og så lige ladt den stikke en lille bit smule ud over, sådan så den den hænger sammen i ryggen. Juletræ og 2 glade nissebørn, der er på vej med post til julemanden. Og den tømmes meget snart, så man ikke de når det inden jul.
Der er flere nisser. Der har vi nogle af de gamle møbler, eller gamle møbler, de ser gamle ud, men de er fra tidligere på året. Hvor hun står der med en lille gave til sin gode ven der. Og han er vist mere interesseret i bamsen, men det er nok bare indtil han får lukket pakken op. Jeg har brugt det samme papir til lampe og tæppe, og det er faktisk bagsiden af den der med gulv, og så noget af det nye tapet. Og der er den der blå lilla i, hvor jeg så fandt noget trægulv, der havde lidt i de nuancer der. Kig altid grundigt på jeres papir, når I vælger de farver, der skal skæres ud i, fordi det betyder bare så meget, at tingene de passer nogenlunde sammen. Han er sendt på arbejde, en unge mand her. Der er gris og gås og en mus og så videre. Så må han ikke skal ud og fodre lidt ude i stallen, det kunne jeg forestille mig, fordi det er også sådan lidt arbejdstøj, han er på, de der grå og grønne farver, som passer rigtig fint til det der patchwork-papir. Igen har jeg rundet hjørnerne og sværtet kanterne, så det er sådan lidt gammeldags ud, i forhold til, at jeg synes, det er en lidt gammeldags nisse, ham der. Og når man arbejder hårdt, så må man også godt gå til bal. Og de morer sig i hvert fald, de her unge mennesker. Der er noderne, dem har jeg lavet i, eller nodelinjerne, de er lavet i en mat guld, og selve noderne i blank guld. Og jeg tænker, det må være amoriner, der flyver rundt der mellem hjerterne. De ser i hvert fald ud til, at de hygger sig i deres pæne søndagstøj. Og igen noget gardiner. Nej, jeg blev med at sige gardiner. Det er altså tapet. Man kan måske også bruge det til gardiner, men det er det ikke. Det er tapet. Igen har jeg fundet en blå farve, der passer til noget af det, der er i papiret. Og det er fra, jeg kan ikke huske, om det er fra en af mine blogge, eller en af Simple and Basic blogge. Men der er i hvert fald nogle af dem, hvor der er nogle dejlige blå toner i. Glædelig jul. Og så et par duer, det er helt enkelt det her. Der er ikke så meget fikumdik med det, ud over den der korte tekst. Og så er den måske ikke særlig julefarve, men jeg synes alligevel, at der var et eller andet over det. Og så er der et par duer, der har været ved at, jeg ved ikke om de er ved at rydde ud i postkassen, eller ved at fylde op i postkassen, men der er i hvert fald breve i hækken og alle mulige andre steder over det hele, og duerne sidder der. Og så vil den opmærksomme lytter, han har sagt, den opmærksomme se, at den der due, den er jo ikke magen til den der. Der er noget galt. Men det er der faktisk ikke. Fordi jeg tager lige noget hvidt. Holder bagved. Jeg har klippet vingerne af. Og det der er gråt, det er faktisk det, jeg har brugt, eller jeg kan bruge. Og de sorte streger, det er de der debossing linjer, der er i selve dejen, så man har noget at arbejde med. Man kan se dem. Man kan også se dem her på. Hvis jeg holder stille, så kan man godt fokusere og se, der er de der debossing linjer. Og dem kan man altså klippe efter. Og så man sige, der er ingen grund til at klippe det her store stykke af, hvis jeg kun skal bruge det andet stykke. Men det gør det bare lidt nemmere, at man lige har, så man ikke sidder med hele fuglen. Det er jo som når man skal stege kyllingelår. Det er jo ikke nyt, man står og bakser med hele fuglen, hvis det kun er lårene, der skal steges. Så fik vi en. Og så kan man jo, hvis man vil have dobbelt, så lige klippe den anden af også. For her har vi en stækket fugl, som ingen vinger har. Og så kan man jo tage den der og sætte på. Hvor skal den lige sidde? Det er så noget i den stil. Og er det en meget fin fugl, så kan du godt få dobbelt på her. I forskellige farver måske. Så på den måde har jeg fået mig en due mere,
Sådan så det ikke kun er de der duer, der flyver, men også nogen, der kan sidde lige så stille. Og jeg har så været inde og google lidt på duer, for at se, hvordan ser sådan nogen ud. Sådan rent farvemæssigt. Så jeg har været ude i noget lysegrå og noget mørkegrå, og så lidt kulør. For nogle af dem, de har sådan flotte blanke farver. Men i hvert fald, de skal have ryddet op i det rod der, fordi det ser frygteligt ud med alle de breve over det hele. I postkassen med dem. God jul! Og der kommer den igen, den der gamle grankrans, som kom sammen med sløjfen. Tapetet i grønt, og der har valgt en brun kant på, fordi der er lidt brun deri. Og så har vi så lysestagerne, han har sagt adventsstagerne herinde. Tapet på indvendig side også. En gammel god juletekst, og så sat et stump bånd i, for lige at gøre det lidt hyggeligt her. Og så ellers, der er lidt nede i bunden her, men de sidder simpelthen på firkanter. Det, der er vigtigt, det er, at den, man har placeret længst fremme, der skal man altså lige tage en lineal. Sådan en har jeg også haft en gang. Nå, vi tager lige noget andet. Sådan der. Og måle, hvor langt der er ud til kanten. Og så måle, hvor høj er den der. For den må ikke være højere end ud til kanten. Fordi hvis den er det, så kan I godt se, når man klapper sammen. Man kan sådan lige, skal vi se, om vi kan fange den der. Den går helt ud til kanten. Hvis den var længere fremme, så vil den stikke ud. Og det duer altså ikke. Så man skal sådan lige vurdere de der kasser, når man laver dem. Hvor lange må de være? Og hvor langt stikker de ud? Jeg kunne også bare tage en af de lavere og sat hen. Jeg kan se, de er, hvis man ser dem på den her, så kan man godt se, at de er ikke helt lige høje. For jeg har skubbet lyset lidt op og lidt ned i forhold til potterne. Og der er også 2 størrelser potter. En lille og en stor. Så man kunne godt have taget en, der var lavere, og så kunne den komme længere frem. Men der skal jo også lige være plads til et skrivefelt, så man har noget at skrive på. Og der var heller ikke nogen bagside. Og så staffelikort mere. Jeg kan godt lide dem, fordi de er enkle, uden at være altså alt for svære, men samtidig har man mulighed for at lave noget, der er lidt spændende. Og der kommer en god jul. Og her har vi så potterne igen. Der er ikke tal på den her gang, og det kunne der godt have været, men det er der så ikke. Til gengæld så er der en due, der hænger der op i kransen, som jeg har sat på og kun monteret på det halve. Og så er der brugt noget af patchwork-papiret. Og indvendigt har jeg valgt en grønbrun farve, der matcher noget af det, der er i patchwork-papiret. Og en god juletekst. Og der kommer selvfølgelig numre på det hele, når jeg lægger tingene op på Facebook. Så kommer der størrelser på kortene, der kommer numre på de produkter, der er brugt. Men det var vist egentlig, hvad det sådan lige var den her gang. Så for jer, der ikke har lavet julekort endnu, god arbejdslyst.